Hej og velkommen til den her video. Jeg vil dedikere dagens vlog til en Q&A, jeg lavede i min sidste Q&A fra, hvad bliver det, sidste uge, tror jeg. Og lave en opfølgning, fordi der kommer ret mange spørgsmål, og jeg nåede ikke at svare på mange af dem. Så forhåbentlig så kan jeg nå at få svaret på en masse i dag. Beklager, hvis jeg ikke kan nå alle. Der er kommet ret mange, men jeg skal forsøge at gøre mit bedste. Lad os da bare komme i gang. Lad os se her, hvad der er kommet. Og det var det her opslag her. Ja, der er et her fra Danny985i, der spørger, hvem er din yndlingsbasketballspiller? Ja, jeg er ret stor fan af NBA, det er snart ikke nogen hemmelighed, jeg ser rigtig meget. Jeg ser generelt ikke så meget fodbold og sådan noget, jeg er mere til basket, det er sådan min helt store passion. Hvad hedder det? Min yndlingsspiller lige pt, det må være Russell Westbrook. Jeg synes, han med de stats, han har lige i øjeblikket, det er jo vanvittigt. Altså, han er sindssygt dygtig spiller. Ja, og så må jeg måske gå med Kawhi Leonard fra Spurs, der er Spurs-fan. Så de to spillere, synes jeg, og der er selvfølgelig en masse andre, men umiddelbart så synes jeg, at Westbrook han er nok den mest underholdende at se på i hvert fald, når der er kampe. Ja, så er der en fra Julie0935, der spørger, hvad vil du gerne opnå med YouTube? Jeg kunne rigtig godt tænke mig at leve af det. Jeg ved godt, der er lang vej til, men nu kommer jeg med Splay og håber på nogle flere kampagner, og så vil jeg stadig bruge guitarundervisningen ved siden af. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. På et tidspunkt måske, ude i fremtiden. I don't know. Så kunne jeg godt finde på at lave til en engelsk kanal. Hvor snakker jeg ikke, fordi der er bare en større målgruppe. Danmark er relativt småt for dansk YouTube. Så det er måske, sådan, hvis vi ser sådan ude i det i fremtiden. Det drømmer jeg lidt om. Ja, så er der Simon, der spørger, hvem er dit største idol? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg dyrker ikke sådan rigtigt det, men hvis jeg endelig skulle vælge nogen, så ville det måske være noget i basket i virkeligheden. Sådan Russell Westbrook, jeg synes han, ja, som jeg nævnte før, han er en fantastisk, enormt hårdt trænende spiller, og gør virkelig meget for at nå sine mål. Det synes jeg er ret inspirerende generelt for mange NBA-spillere, hvor hårdt de kæmper for at få den succes i deres karriere. Så det kunne godt være en af mine idoler. Så er der en fra Oscar, der spørger, hvad gjorde du startede på YouTube? Ja, det var egentlig sammen med Nicky, det er der også mange af jer, der ved, der startede med Ronicky. Der var det egentlig bare, jeg synes, det var virkelig sjovt at lave de her comedy-videoer. Der var YouTube jo bare oplagt som medie til at smække alle de her videoer op på. Så det var sådan egentlig comedy i virkeligheden, der startede det. At være med i Splay, har det gjort dig nogle tanker om din fremtid? Ja, helt klart. Altså, det kan åbne op for en masse muligheder, sådan rent kampagnemæssigt, og kan til at begynde at tjene flere penge på YouTube. Ikke fordi jeg tjener noget særligt lige pt, men det kan Splay forhåbentlig hjælpe mig frem med, så ja. Så er der min, der spørger, hvor du købte din drone, og hvordan er det at være med i Splay? P.S. Du er en god YouTuber. Købte min drone på nettet hos, nu er det ikke fordi jeg skal sidde og lave reklame, men Fotocare. Og jeg synes, det er vildt fedt at være med i Splay endelig. Håber, det kan give en masse muligheder, som sagt. Så ja, det er rigtig fedt. Så er der Tobias Hansen, der spørger, om jeg ikke snart skal ud og rejse. Jo, det skal jeg helt sikkert. Mig og Futter har også noget i hvad hedder det, støbeskinen, så det skal jeg forhåbentlig meget snart. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme ud og også bare til vloggene. Nu blev daily vlogger, og der er sgu bare mere spændende, når man er ude at rejse. Der er mere sjov at se på. Så det håber jeg. Så er der Kevin, der spørger, om jeg kunne finde på at stoppe på YouTube. Nej, ikke endnu. Altså lige nu, der har jeg det super, super fedt med det, jeg laver, så nej, det kunne jeg bestemt ikke finde på. Så er der Mikkel, der spørger, hvorfor har du ikke nogen kæreste? Det er et godt spørgsmål. Det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg opsøger det nok ikke så meget lige pt. Sådan mere fokuseret på det her YouTube og mit job med guitarundervisning og sådan noget. Så man kommer det, så kommer det. Så hvis du skulle møde en kendt, hvem skulle det så være? Så må jeg gå med Michael Jordan. Legendarisk basketballspiller fra 90'erne. Mange af jer kender ham nok som er de her tøjmærk. Så ja, det var fantastisk. Og måske bare lige sådan en par timer at stå i en basketballhal og skyde nogle skud med ham. Det er drømmen, tror jeg. Så er der Alimad 8185 spørger Burger King vs. McDonald's.
Ja, der må jeg faktisk gå med Burger King. Jeg må skuffe jer, McDonald's fans, men jeg synes de laver nogle bedre burger. Det må jeg indrømme. Så er der Mathilde, der spørger, er du nogensinde blevet stoppet på gaden? Jeg går ud fra, at du spørger om sådan, om nogen, der har genkendt mig. Ja, det er sket nogle gange efterhånden. Så er der en fra InstaHL, der spørger, hvem scorer flest damer, dig eller Futte? Ah, det må være Futte, helt klart. Ikke også Futte? Så er der en, der spørger, om jeg savner Ronicky Comedy? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nogle gange kan jeg da godt savne den der dynamik, der er, når man er to og sådan noget og laver comedy, men det er bare noget helt andet, jeg har lyst til at lave i dag. Altså de her vlogs, det er sådan det, der jeg føler, at tiden med Ronicky var hyggelig at se tilbage på, men jeg føler også, at jeg er kommet videre nu, og det er noget helt andet YouTube, jeg brænder for at lave. Det er langt mere det sådan fotografiske, det at lave nogle lækre billeder, timelapse og flyve med dronen, og lege med objektiver og sådan. Det er mere det filmiske, jeg synes, der er sjovt i YouTube, og det er det, der sådan driver mig til at lave videoer til jer hver dag i min daily vlogging. Så ja, så jeg savner det ikke som sådan. Og så er der sådan rigtig mange der her, dem bliver jeg jo altså nødt til at springe over, fordi nu er det en Q&A. Hvilke medier bruger du mest tid på? Det er helt klart Instagram. Jeg har en rigtig dårlig vane med at virkelig sidde mange timer hver dag på Instagram. Så altså, hvis I vil følge med i, hvad jeg går og laver sådan på de sociale medier, så skal I helt klart gå ind på Instagram. Så er der Markus Insta, der spørger, hvad er det for et program, du bruger til at redigere med? Jeg bruger Final Cut. Jeg tror også, jeg har svaret på, I kan også gå ind i min beskrivelse, der har jeg beskrevet alle de ting, som jeg bruger udstyr til at lave videoer med, hvis nogen er interesseret i det. Hvad er dit yndlingsslik, spørger Jessica 9 Sol. Det er helt klart sådan noget surt slik, og så salmiak eller kris. Det er super lækkert. Og så er der Miki Rud, der spørger, eller Rud 1, der spørger, om jeg er til mænd. Det er altså ikke. Okay, den her, det er meget sjovt. De her Oscar McIntyre, der spørger, hvordan vil du helst dø? Blev kørt over af en rengøringsmaskine i en lufthavn, to blev suget ind i motoren af en Boeing 747 og blev flænset. Jeg tænker, det der med rengøringsmaskinen, det må være ret smertefuldt, eftersom man nok ikke lige dør med det samme. Jeg tænker, de er ikke så store. Så jeg skulle hellere ind i sådan en Boeing der, så få det overstået, hvis det endelig skal være. Så er der Manfred Fjendbo, der spørger, hvad er dit yndlingsspil? Det må helt klart være NBA 2K17. Som er basketballspil. Helt klart. Hvad hedder din guitar, spørger er det Jonas? Ja, det hedder, jeg har en Fender, og så har jeg to Ibanez, og så har jeg også en spansk guitar. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder faktisk. Så jeg har faktisk lige solgt ud af mange af mine guitar. Jeg havde en ekstra Fender også, og så havde jeg en Gibson. Men jeg kan bedst lide at spille Fender. Helt klart. Okay, så er der en her fra Michelle, der spørger, hvad vil du helst have? En kartoffel mellem mine baller resten af livet, eller en bi i din navle resten af livet? Bi i navlen? Jeg tænker, den der bi der, eftersom de kun kan stikke en gang, så er det vel okay. Den kilder selvfølgelig, men den dør vel også på et eller andet tidspunkt. Den der kartoffel der, den rådner selvfølgelig også med tiden. Så jeg må gå med kartoflen der. Jeg tænker sådan, efter et par måneder, så må den da være sådan helt fordavet, min røv. Så jeg går med etteren. Er du glad for YouTube? Ja, jeg elsker YouTube. Og jeg elsker også at se YouTube. Ser rigtig mange vloggere og sådan noget. Så ja, helt klart. Så det var lidt flere spørgsmål, jeg fik svaret på. Jeg tror, jeg fik svaret på de fleste. Der er selvfølgelig nogen, jeg ikke har nået. Men jeg fik der noget en del, så ja, det var alt, hvad jeg havde til jer i dag. Det var, hvad jeg lige ville bruge min vlog-dag til i dag. Jeg synes lige, at jeg ville svare på alle spørgsmål. Håber I nåede videoen. Og ellers så ses vi bare i morgen. Ha' det rigtig godt. Hej!